Så der er den. Derovre, ja, der går Kylling og river i sin... Kylling, du skal holde fast. Ja, sådan. Jo, Kylling, kom nu. Nej, Kylling. Nå, Kylling, har du noget med til mig? Ja, så. Ej, Kylling, altså, Kylling, hør nu her. Ved du, hvad du skal? Du skal bare lige træde op på den der og så skal du træde op på den næste og så træder du op på den næste og der så drejer du lige. Ja. Og når du så drejer lidt, så skal du lige trippe lidt over mod den anden ende. Du skal ikke være bange, Kylling. Er du klar? 1, 2, 3. Jeg skal vise dig noget. Men så skal du også holde dig for øjnene først. Kæmpe bolle. Midt om natten. Ja. Nej, Kylling. Tænk en gang. Sig mig en gang. Er der mere?